de af jer, som kan forstå det, de kan måske stille sig selv nogle spørgsmål. Bør jeg vide det, bør jeg ikke vide det? Nå, lad os komme i gang. Thank you.
har glemt at sige så meget i dag. Jeg har glemt så meget. I skal selvfølgelig lige have at vide, hvem jeg spiller med, som er så mega gode. Det er Jonas Kuhn på klaver og synthesizer. Ole Kofod på guitar. Aske Dissing Benningsen på drums. Og Darbuka og Dubæk. Han er også halvt tyrkeren i. Og så har vi Daniel Nielsen på bas. Og Jakob Tolstrup på diverse knapper og elektronisk og effekter og det hele. Vi hedder som sagt iSay, og vi har en Facebook-side, hvis I har lyst til at gå ind på den. Der hedder vi det, vi hedder som band. iSay, A-Y-S-A-Y. Vi er virkelig glade og overvældet, tror jeg også lidt. Så her det super, super godt. Og der kommer en rigtig fed koncert. Bjørnkuren kommer 22.15. Og vi ses igen forhåbentlig. Ha' det super fedt. Hej.